Jeg er helt sikker på, at madlavning med temperaturstyring det bliver standarden i alle moderne køkkener inden 10 år. Det, at du kan styre din temperatur præcis, det giver ro. Det gør, at din mad den brænder ikke på, og den koger ikke over, så du kan slappe helt af, når du laver mad. Men det åbner også for en verden af muligheder med nye ting, du kan lave, og nye måder, du kan lave gamle ting på. Mit navn det er Max Rasmussen, og jeg har arbejdet med temperaturstyring af madlavning på Stove siden 2019. Det sidste stykke tid, der jeg har fokus på, hvordan temperaturstyring kan gøre hverdagen både bedre og nemmere. I den her masterclass, der vil jeg vise dig en række teknikker, som vores brugere de bruger til at lave nem og perfekt mad hver eneste dag.